Og det gik derfra, så var jeg bare sådan, fuck, det var fedt at squat. Jeg gør noget, og så gør jeg noget helt andet med andre ja. folk. <laughs> det er en sætning, der har gjort mange keder af det gennem tiden, skal du vide. Han gik grædende derfra. Det er en lortemaskine. Det, er, det, er kun en pussy er derovre i den der. Jeg elsker at nørde dødløft. Og der er helt op til level 20. 9,5 ud af 10 træninger. Føles nice. Vi så også uh, super af de flade tallerkener, fordi det er den døb, den er op i skud. Det er om nogen en sport. Det er ene er mere motiverende, det andet er noget mere stabiliserende. Der kommer en, der har trænet et halvt år og dig, og du kommer til at græde og gå hjem derfra. og Det er kommet ind der døren. Klokken er kvart i to. 8. maj. Du er helt stresset med et. Du farer rundt ja. i byen. Du farer rundt i byen. Vores koncept om at mødes hver morgen, den er fuldstændig skudt ud, fordi at, øh, faktisk når folk hører den her episode, så har der jo lige været det der finde af. Muligvis for en uge siden. Hmm. Så Daniel han kører på peak peak stress lige nu. Men hvis den kommer ud en uge efter det, jeg finder, af, den ja. her, altså OTC hedder det så. Ja. Så jeg er jeg jo i Texas. Ja. Jeg er jo inde og til at se BMW lige nu så. Ej, hvordan gik det? <laughs> ja, ja. ja det men er... Øhm, du er her, mm -hmm. og vi skal skrive en podcast. Vi skal byde velkommen til DN Radio. Ja, jeg sidder med Daniel, og det er Niklas, du øh, hører på smukke stemme her. Og øh, vi har tænkt lidt i dag, skulle vi lave en lidt mere øh, Træningsfokuseret podcast. Vi fik nogle spørgsmål ind for øh, en uges tid siden, med, øh, med lidt mere træningsrelevante emner. Og øh, nu har vi haft et par episoder, som er lidt mere øh, både vores personlige take på nogle ting, og der har været lidt om min ejelse, eller der har været lidt forskellige ting. Nu skal vi back to the roots. Vi har lavet rigtig meget podcast om træning. Vi er tilbage. Vi er tilbage nu. Vi ved, at nørderne derude, de har bare gået og tænkt, kom nu med noget om det. De er simpelthen faldet fra. Det er, blevet en, det er blevet en lifestyle podcast nu. Ja, vi snakker om... Øh, Hvorfor en, en barnevogn hvor man skal køre, hvad for brand man skal have. Og, <laughs> øh, ja, det er sådan nogle ting. Ja. Nå, vi skal tage hul på det. På vi har fået noget i indbakken. Og øh, øh, folk har puttet ind med det forskellige ting. Og vi kan lige prøve, jeg tror godt, vi kan nå nogle forskellige øh, øh, topics her, afhængig af, hvor dybt vi går. Mm. Vi har jo lidt tendens til nogle gange at køre ud af en tangent. Ja, og det synes jeg, det er det, vi kan. Det er det, vi kan. Jeg har jo apropos lige siddet og redigeret øh, DN-videoer. Og der er en video om greb. Jeg ud af en tanke. Daniel har lavet en video om greb, og den kan I se frem til på øh, kanalen øh, Instagram. Og øh, du starter videoen med at sige, at det er faktisk ret simpelt. Der er cirka to ting. Smal og bredt. <laughs> og det er jo det, man har hørt på øh, TikTok og Instagram i mange måneder nu, at det er ret simpelt. Det kan mm. faktisk forklares på 20 sekunder. Lige efter du har sagt det, så starter der en 8 minutter lang video <laughs> om, hvad man så ellers skal tænke på. <laughs> og ja, vi må se, om du er i stedet i dag. Øhm Lad os tage på en af dem. Der er en, der spørger her. Øhm, er, det vigtigt at og, øh, er det vigtigt med frivægtsøvelse i sit program versus kun maskiner og kabler i forhold til forebyggelse af fremtidige skader? Re-injury. Jeg tænker, at det er måske, hvis man har haft skader tidligere, at man måske har holdt sig lidt for frivægte. Mm. Øh, jeg synes både, at vi kan tage fat i det i forhold til skadespotentiale. Oh, det er spændende. Ja, men vi kan både tage fat i det i forhold til skader, men jeg synes måske også, at vi kan tage fat på det bare sådan helt generelt. Mm -hmm. øh, om det er vigtigt at have frivægtsøvelser med. Oh. Fordi vi er, jo, vi er jo meget i en... Altså inden for fitness, der kører det jo lidt i, i trends og bølger, ikke? og nu har vi haft meget en, øh, en bodybuilding-bølge det sidste års tid. Måske endda to år, hvor bodybuilding virkelig har været stort. Måske tak med, at du har lavet konkurrence også. Øh, jeg håber ikke, det er mig, der bidrager til den der maskine fokuseret tilgang. Altså der, sige. <laughs> Du om nogen har faktisk holdt fast i frivægtene, ja, ja, i en den. stor grad. Ikke? Fordi ja. det, er også, det, er også, det er også kernen af styrketræning, det var ja. jo frivægte. Øh, men det jeg vil sige, det var også, at way back, de første par år, vi var inde i gamet, der var der meget powerbuilding. Man havde lige de tre store med, og så bodybuilding. Så lige pludselig så kom der en bølge af noget powerlifting. Så var powerlifting virkelig stort, lige pludselig, og det, det stak af, og vi begyndte at få nogle virkelig prominente danske folk på den internationale scene også. Øh, og nu er det som om, på grund af TikTok de sidste par år, så er vi meget over i bodybuilding igen. Mm. Øh, så jeg tror også, folk er sådan helt, nu skal vi bare, altså bare fuck frivægte. Fuck it. Maskiner er federe. Mm. Altså jeg kan da personligt sige, at øh, det der minimalt, hvad jeg har, er, er, er frivægtet tilbage faktisk, i mit program. Ja. Jeg tror faktisk, for at det ikke være løgn, at den eneste større øvelse, jeg har, det er faktisk en romansk dødløft, tror jeg. Ja. Er der ikke dumbbell press og sådan noget? Nej, det gør jeg faktisk machine ikke. Machine presses? Det er bare masser af machine press, mate. Fuck, er vi, ja, vi træner forskelligt, men det er også forskellige gyms, vi er i. Ja. Jeg, vil, jeg vil så sige, det. hvorfor jeg gør det måske også. Mm. Der er faktisk flere ting i det, som passer ind i begge dele af det spørgsmål her, og... Den ene er faktisk primært øh, tid. Tid og effe effektivitet. Altså, øh, så når man kører maskiner, så er det bare lidt hurtigere at, at tage en pind ned af, af stakken mm. øh, i maskinen, end at skulle ud og finde skiver rundt omkring, eller øh, du ved øh, sådan nogle ting. Og opvarmningen er lidt kortere, og der er sådan nogle ting i det. Øh, men den anden ting var faktisk også øh, primært på grund af, at jeg havde noget med skulderen på et tidspunkt. Det var sgu bare nemmere for mig at modificere en chest press, så jeg ikke fik ondt i skuldrene af det. Mm. Versus øh, med dumbbells, fordi jeg, jeg, er faktisk fan af dumbbells, jeg synes faktisk, det er klasse. Så, men det er jo bare min egen personlige takes. Ja. Hvordan gør du selv? Øh, hmm. Jeg synes, pendulet svinger lidt. Da jeg startede ud med at træne, nu snakker jeg bare om mig selv, så kan vi snakke om, hvad vi gør med klienter bagefter. Mm. Måske. Så kan vi lidt det er ud. to forskellige ting, hvad jeg gør med mig selv og hvad jeg gør med klienter. <laughs> jeg gør noget, og så gør jeg noget helt andet med andre folk. <laughs> <laughs> Jamen det føler jeg, fordi der, der er jo nogle folk, som bare er bygget godt til frivægtsøvelser. Og det er jo nok den største ting, mm. jeg ser. Øh, til trods for, at jeg ikke er en øh, lille og agile, så har jeg stadigvæk fri, rimelig god mobilitet til at squat, til at lave dips og til at lave den der type bevægelser. Mm. Overhead press og så videre. Du er, en meget, du er en stor gymnast, <laughs> <laughs> det er en sætning, der har gjort mange keder af det gennem tiden, skal du vide Du er en stor gymnast Du er en stor gymnast Det er de der, mm -hmm. og <laughs> der er fra spisforstyrrelser og begynder Der var jo noget indslag med det omkring gym gymnaster Der har det helvede til forhold til deres gamle træner Fordi de har sagt, at de var tykke og sådan Nå ja. Det er jo helt Nu, kunst. nu er vi på vej ud i den tangent Det var allerede en tangent der Det er sindssygt Wow Sorry, men var det et tv-program? Det var et tv-program på Jeg kan ikke nok TV-program, og det er også i forhold til folk, der svømmede Elitesport Elite-sport og, og sådan noget. Ballet har jeg også været der og aggressivt på den mm -hmm. front. Helt vildt. <coughs> jeg har også set, at der højer rigtig højt også faktisk, for at det ikke skal være løgn. Hvad siger du? Din vertical jump er jo overraskende god. Den er faktisk okay. Jeg aner det er jo ikke, det fandt vi ud af, det er okay. Og til øh, den, der ikke lige ved, hvad et vertical jump er, så er det bare vidderligt, hvor du står under øh, sådan et stativ med sådan nogle øh, lodder på, man kan slå til, som er i en, i en højde, en bestemt højde, så man kan ligesom hoppe op og reach med armen, og så kan man sådan slå og se, hvor højt man så kommer op. Og der var en eller anden sportsdivet øh, ude i Norge, der engang skulle teste dig, fordi han var sådan, det kan godt være, at du er stærk. Og det er også, at man også bliver eksplosiv af det. Men hvor eksplosiv. Ja. Og der tør du faktisk, han gik grædende derfra. <laughs> han tog sit stativ og gik bare langsomt ud af gymmet, føler jeg. Han var også, det fede var, det var Martin. Ja. Det fede var, at han var lidt biased, mm. fordi han, han skulle jo bruge, det jeg ved, det handlede om, det var hans de folk, som... Øh, sportsspecifik træning og mm. MMA-kæmperne og sådan noget. Der var det sådan det der med, men det, det, nytter ikke noget at være bøf. For at prøve at se ham her, på det var mig, hvor lidt eksplosiv han egentlig er, selvom han ser stor ud. He, he chose the wrong. He chose the, wrong <laughs> the wrong gymnast. <laughs> Derfor mødt han en stor gymnast. Ja, den store gymnast. Det var Nå. kun Omet Omed slog mig. Gjorde han det? Omet slog mig, men han er også exceptionelt eksplosiv. Men han er jo, han er jo både voldsomt stærk, Mm. Og, og, det er ikke for at genere ham, men mindre. Altså, han, er, han er ikke et muskel. Han, er jo selvfølgelig, øh, hvis man kigger på et average dude, er han mm. jo godt bygget. Mm. Men han er, jo, han er jo meget mere eksplosiv og stærk i forhold til hans størrelse. Mm. Han bruger hver det gram muskel. Altså, jeg har lyst til at sige, at han skårter næsten skårter han det samme som dig. 250 har han. 250, han er, 30... flot, for hans kropsvægt er jo 40 km. Nej, men det er det, jeg mener. Hans, hans øh, styrke til kropsvægt af ratio er helt out of this world. Han har en tre gange kropsvægt i skåret. Fuck, det er sygt. Nå, no. sorry, jeg har dig. Ja, det er okay. Øhm, Nå, no, men min pointe var, at, og det var sjovt med Ome, det, det er jo, at folk er bygget forskelligt. Mm. Så, hvis du ser meget at preach, at jeg godt kan lide at køre frivækstøvelser, så er det også fordi, jeg generelt er bare ret godt bygget til dem. Mm. Lad os tage for eksempel squat. Jeg har ret kort lårben, jeg har lang underben, jeg kan få dyb range of motion, mm. men der er ikke så lang afstand imellem mit hofte crease og mit knæ fordi jeg har kort lårben, så det er, sådan, det er nemt for mig. Og jeg har lang torso, jeg er sådan lidt bygget lidt mere som øh, faktisk ikke også? Ja. Så jeg er en høj vægtløfter. Men, så jeg har altid kunne bygge korts med backsquat. Mm. Og det var sådan, jeg byggede dem i starten. Jeg backsquattede hele tiden. Men og det fejlagtigt tolkede jeg jo som værende, det var The King. Og det var samtidig, fik man det jo bekræftet på sociale medier dengang, det var at det var The Mass Builders, det var ja. squatten. Man havde eller. Mass Builders. Der var nogle øvelser, som repræsenterede Mass Builders. Jeg kan huske, der var jo bænkpressen, der var Mass builders, ja. og flyen, det var The Sculptor. Det ja. flyen, der kunne du sådan raffinere brystmusklens du form. Du kunne ændre strukturen på den ja. simpelthen. <laughs> Hvis man lukkede øjnene, kunne man godt se, at det var bare to øvelser, der flyttede over om sknollen. <laughs> var ikke noget. Det var jo i en, en tid, hvor, øh, hvor dybere forståelse for biomekanik og anatomi, det simpelthen var ikke eksisterende. Ja. Altså man var meget mere bare feel it out. Og så den måde, det føles, så havde man sådan en visualisering oven i hovedet, at det, det må være her af så. Ja, det var fordi, det var lang lange ind i ja. en fly, tror jeg. Du kunne mærke sammentrækningen. Det var også derfor, ja. man tænkte, at den giver feathersene. Ja. Du kunne se dem, når du var shredded og sådan noget. Ikke? et lynlåsen, ikke? Ja, <laughs> lynlåsen. Lynlåsen. Ah, det var godt. Altså det er rigtigt, det er rigtigt, fordi det var, det var lidt den opfattelse der var, og der var det jo sådan at maskiner det gav ikke lige så well rounded muskelmasse, fordi du ikke aktiverede lige så mange muskler. Mm. Det var i hvert fald tesen og øh, de stabiliserende små muskler som man ikke kendte navnene på. <laughs> de var der bare Så nogen der sad rundt omkring i led. Ja. De blev ikke stimuleret, når du købte maskiner. Det var kun i frivægtet. Og Og Det er selvfølgelig jo... sagt i det, det her, fordi vi ja. har fundet ud af at vi, kender alle kroppens muskler anatomisk, de har et navn. Og der er faktisk ikke flere... <laughs> det er ikke sådan, at der er en muskel, der kun er lavet til at stabilisere. Du har muskler, der kan flytte knogler, og så i nogle øvelser er muskler, der normalt flytter knogler, stabiliserende. Og andre, i andre øvelser er den muskel, den der primært står for den dynamiske del. Mm. Altså koncentrere mod load. Ja. Så det, er, det er ligesom en squat, der er det sådan, jamen, du stabiliserer selvfølgelig bækken osv. baglåren har en stabiliserende rolle mm. af underben. Ja. Men, men det er det. Kontrærer jeg ikke direkte med load. Så der, jeg tror da, at man bliver ældre og fandt ud af sådan, fuck mand, det er jo bare det samme. Mm. Men frivægte er bare lidt mere bøvlet, hvis man 1. ikke er bygget til det, to ikke har hvad kan man sige, investeret al den tid, det kræver at blive dygtig teknisk. Mm. Øh, så jeg tror, at, at... Hvordan kan vi bruge den information? Jeg tror oprigtigt på, at øh, om du bruger frivægte eller maskiner er lidt ligegyldigt, men hvis du er bygget rigtig godt til frivægte, så kan du, du kan finde noget glæde ved det. Mm. Jeg synes jo, det lige her for nylig, så øh, lavede jeg, jeg lavede faktisk et shoot med bottle hvor jeg skulle backsquat. Og jeg havde ikke backsquat længe. Jeg, jeg kunne ikke komme i low jeg var for stram i skulderen, for jeg havde ikke lavet lowbar længe, så jeg kunne bare high bar mm. med vilsko, Og det gik derfra, så var jeg bare sådan, fuck, det var fedt at squat. Mm. Det havde jeg aldrig tænkt, hvis jeg skulle lave et, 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 et shoot med en -squat, fordi det er sådan, øh, fint nok. Mm. Men det der med sådan, det er sådan en mestringsting. Ja. Og det er bare lidt mere badass at kunne back squat på en eller anden måde, end det er, hvad man kan benpresse. Og jeg ved ikke hvorfor. Det er bare, fordi det er også lidt teknisk kunden og det er et styrke løft. Og ja. der er et eller andet ved det, der sådan giver noget ego boost. Altså jeg tror, det er 100% rigtigt. Det er fordi, det er et skill. Det er et skill. Et, en leg press er ikke et skill. Det er ja. bare øh, styrke i den meget specifikke bevægelse. Ja, og der er ikke noget konkretiseret, hvornår en leg press godkendt. Man kan godt sige, at kæft, han kører kort rum om det, mm. men squat, det er men en squat er kun godkendt, når du kommer i parallel eller ja. ned. Så der er også nogle regler for, du ved, når du laver en god squat, og der er mange kilo på, så ved du, at det her det er der mange, der ikke kan. Ja. Og benpres, hvad, hvad for en model af en benpres er det? Ja, ja. Hvorfor? Jamen, ja. Jamen, det ved jeg ikke, Jamen, det, du er nok ret, ikke? Altså, øh, så selvom det er et simpelt løft, så er der bare mange flere koordineringsting, der sker. Der er mange flere sådan, øh, indvendige cues, man løber igennem, når mm. du er på vej ned i en squat. Der er mange tanker ind i alle led og muskler, når du på vej ned i en squat som du skal sørge for, at du har styr på. I hvert fald, hvis man er erfaren, ikke? Måske ikke så meget som nybegynder, fordi der har man simpelthen ikke loaden på ryggen til at, sk at, skulle tænke så meget i de baner. Mm. Men når man bliver stærkere og, og kan skåre mange kilo, altså du kan, ikke, du kan ikke bare gå ind under stangen og så bare køre dig ud af. Det er faktisk et fun fact. Det er faktisk, når man er ny, så er det simpelt at squat. Mm. Så har du, det er fuldstændig ligesom Donnie Kruger, så har du den her fase, hvor du, du ser YouTube-videoer med hvad hedder han, Dave Tate, Elite mm. FTS, og du, du, får, du ud af, at der findes 40 cues til en squat. Og så du sådan, overgør det totalt. Men i det, der lærer du en masse gode ting, og du lærer en masse mm. ting, der kan hjælpe med at stabilisere ikke intern cues og så Og når du så bliver avanceret, så bliver det faktisk simpelt at igen. Mm. Fordi der, som du siger, så er det et simpelt løft. Og der, der, der er der mange cuesene, hvor du får ryddet lidt ud i dem, mm. og så tager du bare fat kun i det, der er vigtigt. Men det, det er, sådan, der er sådan en learning curve, hvor du faktisk mm. intermediate-advanced-niveauet der, der er det sådan en overtænkning og rigtig mange cues, og det er der, hvor powerlifting-coachesne thriver, fordi mm. de kan sige the cue, men når du så bliver rigtig god, så kan det vildt være sådan en under, underlig cue, som bare hedder more hip, eller mere knæ. Ja. Og så er det sådan, åh, oh, det føles bedre med mere knæ. Ja. Ja. Jamen det er, bare, det er bare nogle ekstra lag, som først kommer, når man har en vis mængde erfaring. Ja. Også fordi en, der kun har squattet et år, ved ikke, kan ikke styre sin knævandring versus hoftevandring i oh. en squat. Det, eller det kan de måske godt, men, men det er ikke lige sådan noget, man har fokus på. Der er det mere bare sådan, mm. kan du sætte dig ned, nogenlunde balanceret og komme op igen uden at vælte. Altså, ja. så, så er det fint. Men øh, jeg, jeg, tror helt sikkert, du har ret. Det er nok, det er bare lidt federe at have de her frivægtsøvelser. Men der var jo på et, øh, på et tidspunkt, man, man shamede nærmest maskinøvelser. Altså det var sådan, hold da kæft, laver du det? Ja. smith Smidtmaskinen har virkelig været bad oh, standing. Åh, og jeg bruger den hele tiden. Nu. Jeg bruger den hele tiden. <laughs> den var i så bad standing. At, ja, jeg har at, også, at, jeg, at man, jeg, har lavet post omkring, jamen, hvor jeg sminer det. Man, man hoppede jo med på bølgen, så man sådan, teenager skriver det lort. Uden rigtig at forklare, hvorfor. Ja. Det er en lortemaskine. Det, det, det er kun pussisene derovre i den der. Men jeg bliver nødt til at sige, at hvis jeg maskine squatter nogle kilo? Ja. Helt op, obs, nu observerer jeg bare, ikke? Hvis jeg, jeg har lavet Smith Machine Squats rigtig tungt i en års. Ja. Og jeg har lavet Back Squats med samme kilo. Folk kigger på en sådan lidt uforstående for smitten, for de ved ikke, er, er det en til en, er det... Du har beføjet lidt foran, så du læner dig lidt i den. Mm. En back squat, hvis du squatter 200 kilo, 220, så er folk sådan, respekt. Der er respekt. Men i smitten er det sådan, du ved, der er, ikke, der er ikke sådan en... Du skal det skal måske også, fordi det er CrossFit, den der træner. Men de, sådan, de ved ikke helt, hvad, hvad svarer det til? Ja. De er sådan, ah, ja, det er en maskine, så det kan man sikkert sagtens. Ja, præcis. præcis. Det er sådan, at en nybegynder kan også det der. Er det ikke sjovt? Det er meget sjovt egentlig. Det er det lige så hårdt med det. den. Ja. Altså, det er ikke stor forskel. Men fuck, man. Altså, jeg ved ikke. Jeg, der også... Er... jeg kan huske, jeg havde sådan en teori engang. Nok til del stadigvæk også. også. Eller ikke teori, men bare sådan et... Øh når jeg arbejder med klienter, at jeg, jeg synes, det var rart, eller for at jeg sådan kunne stå lidt inden for mit produkt mm -hmm. og min service, så skylder jeg klienterne at lære dem bevægelser. Mm -hmm. Så selvom de gerne vil have mere muskelmasse, hvis de aldrig har været i træningscenter før, så vil de nok stadig have en del frivægtsøvelser for, at de lærer det. Altså det vil sige, det vil være godt at lære at lave en squat. Ikke nødvendigvis for hypertrofi, men bare sådan for funktionaliteten i det, og det der med at forstå sin krop. Mm -hmm. Altså øh, at lære at lave en bænkpres eller øh, dumbbell press eller et eller andet. Ikke? Det der med sådan, okay, det er sådan her, det føles, når jeg selv skal styre alt i kroppen. Mm. Når man så kan det, jamen, så flytter man jo bare ind. Det er jo også, jeg, altså, jeg, har jo ikke noget at lære længere. Nej. Så det, for mig, jeg vælger bare det, der føles bedst. Ikke? Øh, men prøv at tænke, hvis man kun har trænet maskiner hele livet, og så kommer du til en crossfit box, fordi du flytter i by eller et eller andet. Mm. Og så skal du til at starte forfra. Mm. Hvis du har lavet frivægte i et år, og kommer til en, et hjem med en masse maskiner. Du kan 100% udføre alle maskiner helt korrekt. Fordi det er så simpelt, og det kræver ingen simpelt. Nej, du tænker bare, at holde kæft, fuck det er nemt. Sådan fungerer det ikke den anden vej rundt. Nej, nej. nej. <laughs> så, øhm. Men der, og der er bestemt også en, en teknisk udførelse af maskiner. Altså, fordi det der med, at folk siger, at maskiner, der behøver du ikke tænke, der kan du bare få lov til at power igennem. Mm. Men, altså, det er jo ikke... Det ved jeg ikke altid, om jeg er enig i, for der er nogle maskiner, som sådan kræver, at du sådan personaliserer setup'et setup op lidt, før det giver mening for dig. Ja. Hvor det sker af sig selv med, med, med mm. Altså, du ved, de, de skulle lade bevæge som de skulle lade kan, men nogle gange kan maskinen tvinge dig ud i en position, som du aldrig var kommet i med en Ja. Yeah. Det er nogle gange det, jeg kan tage mig med maskiner, det er, at der er nogle maskiner, der er gode mm. for mange, og så er der nogle maskiner, der kun er gode for få. Yes. Og, og, og frivægtene kan vi modificere Så de er de gode til alle Næsten Næsten ja I hvert fald dumbbells og så videre Barbel det er lidt noget andet nogle gange Ja øh, men, men altså Fuck man I'm with you Det der med frivægte og så videre Jeg er sjovt For jeg havde lige den snak i dag her Jeg havde Bangsgårds far Peter, ja, ja Skud ud Jeg kan vise dig en video her bagefter Hvor han laver øhm, barbel walking on this Og det var en kæmpe sejr i dag Fordi Han har parkinsons Ja han kunne ikke lave walking on this med kropsvægt. Da vi startede. Da I startede? Balance, årsager. Så kunne han med kropsvægt. Så kunne han med dumpet, og dumpet så lidt mere trygt. Så mm. De smide dem. Og I dag der lavede vi det med barbel. Ja. Når jeg, jeg snakkede med ham, at I talesatte det, og sagde sådan, altså, hvad for noget Parkinson? What Parkinson? Mm. sagde jeg til ham, ikke? Altså bare sådan i sjov, ikke? Og... Øh, der var en glæde i ham forbundet med og mestre et nyt skill. Mm. Og han kom fra et andet sted. Han kom fra Parkinsons, hvor mm. balancen og nogle gange så mister man kraft i ben og arm og sådan noget. Ja. Så det der med, at han, han kunne det, det var en mega kæmpe sejr. Og, og øh, den sejr var ikke synlig i en benpres, for den har han kunne hele tiden. For der single leg leg press, du ved, han har hele tiden haft bevægeligheden mm. til det. Ja. Så, så, der er jo også noget mærkbar progression, vi aldrig nogensinde har opdaget, at vi havde lavet, hvis vi ikke havde udforsket, frivækst, i hans tilfælde. Ja. Fordi det er sådan, og så kan man sige, hvorfor, hvorfor, skal han bruge det? Det er da i allerhøjeste grad vigtigt, fordi han er 60 år gammel, har Parkinson's, han, hvis han skal knæle ned, så er det nice, at han kan rejse sig op igen, og det er rart, han kan gå. Og hvis han, mm. ved, jeg kan da walk noget med 40 kilo, jeg kan da i hvert fald godt gå ned i knæ for at rejse mig op. Så, ikke? Jo, jo. Um, så der er noget der, hvor jeg synes, at det kan godt være, hvis vi isoleret set for muskelopbygning, så er det bedre med bare maskiner. Mm. Det havde været bedre måske med single leg leg pressen hele tiden. Men det bedste for en Peter lige nu, det er basically, at han kommer afsted til træning, og han føler, at træningen giver mening for ham, for han styrketræner mere, end han plejer. Mm. Og Han synes, det er sådan, oh, skal jeg skal godt træne tre gange om ugen. Men nu kan han se benefitten. Mm. Den benefit var ikke synlig, hvis vi ikke havde testet det. Nej. Og, og det er jo det, der giver ham motivation for at fortsætte med at styrketræne. Og hvad er bedst for hans muskelmasse? At vi laver maskiner, mm. han ikke oplever fremgang, synlig fremgang, og derfor, det er, ikke, det er i hvert fald ikke målbart, og derfor mister motivationen, eller vi laver nogle af de her ting, hvor han kan udvikle sig teknisk. Vi nørdede også dødløft i dag. Mm. Jeg elsker at nørde dødløft. Og det var sådan, det går bare op for mig, når jeg ikke har gjort det længe, at så er sådan, fordi mange kører maskiner. Mm -hmm. Så er sådan, okay, vi lavede i dag, vi lavede, jeg lavede, jeg lærte ham at trække slag i dødløft. Altså sådan, du ved, sådan hofteposition, og, han, ja. og jeg kan bare se, hvordan det bare stråler ud af øjnene, og det bare føles rigtigt. Sådan er, det jo, sådan er det jo ikke, når du laver din legkøl og den bare føles rigtigt. Det er jo ikke det samme forløsning. Nej. Men du, du har faktisk ret i hele undervisningselementet og øh, også en del mere simpelt, hvis du har mange, der kører maskiner, ikke? Jeg keder mig. <laughs> det er rigtigt. Jeg, altså, der der jeg, står fem jeg, klinder. Hvad? Nå, men det er rigtigt. fordi <laughs> dem, jeg gør den her podcast. Jamen, jamen det er rigtigt. Jeg keder, <laughs> mig. Jeg, jeg keder mig, fordi... Nej, nej, ikke sessionswise. Jeg keder mig undervisningswise. Jeg, jeg, jeg kan godt lide at undervise og lære folk noget, de ikke kunne i forvejen. Ja. Og når jeg har lært dem at lave en god lægekøl, så vil vi ikke rigtig optimere den så meget mere. Altså men, mm. handler det mere om at presse sig selv og bare mm. give den gas, ikke? Dødløften er sådan lidt ever-changing. Du kan, du kan fucking lære... Hvor lang tid har du dødløftet nu? 15 år? Ja. ja og, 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 og man, man mærker stadig lidt efter sådan lidt, gud, det har jeg gjort i to år. Mm. Nu prøvede jeg lige noget andet. Det ja. føles faktisk godt. Ja, og, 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 den mentale del, når du laver store løfter, mm. hvor du arbejder tæt til failure, der er også noget med, er jeg en korm løfter, er en aggressiv løfter, er jeg, trækker at jeg... Trækker jeg slag eksplosivt? Er med mere rolig i starten? Er mm. der, der er så mange små nuancer og arenaer, du kan tabe ind i med frivægte, som mm. du ikke kan med, med det andet der. Du bygger faktisk, med frivægte bygger du dit helt unikke system. Mm. Med maskiner gør du det, som alle andre også gør på en eller anden måde. Ikke? Mm. Det går man lige justere fødderne og hænderne i forhold til greb og sådan nogle ting, og fodplacering, mm. men that's it. Ellers så skal den egentlig ligne ja. øh, textbook ja. perfect, så godt som muligt. Ikke? Ja, så i virkeligheden er det bare sjovere. Det er måske sjovere for dem, der godt kan lide den der rejse, hvor der er sådan en, okay, her er level 1, og der er helt op til level 20. Mm. Nu er vi heroppe, nu er du på level 5, og hvis vi skal bygge, så bygger vi videre, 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 ja. videre ikke? Hvor en maskine det er sådan, der er tre levels, og du kan lære dem på 5 minutter, ja. og så er du good to go. Ja, og, så, og det er jo det, som man argumenterer for, at det er gode ved maskiner. Hvad tænker du, Niklas? Hvad er sådan din, mm. din hvis du, nu, nu, jeg kører også meget med maskiner, end jeg plejer, vil jeg lige starte med at Start med, vi har jo startet. <laughs> det vil jeg gerne disclame, at øh, jeg kører flere maskiner, end jeg plejer. Mm. Hvad er årsagen til, at du, du kører flere maskiner? Udover at det sådan er nemt at, at komme i gang med, det kræver ikke så meget opvarmning. Nej, altså, altså det var, det er hovedsageligt, øh, jeg vil gerne lave et skifte. Nej, jeg tror, hvad fanden gjorde jeg? Det var, det var fordi, jeg tror, jeg stod en eller anden dag og tænkte sådan, okay, hvad er det, jeg aller, allerhelst vil med træning? Mm. Og det er nok bare det visuelle. Altså, jeg har dyrket meget performance-træning, altså i forhold til uh, squat, bænk, dødløft og sådan nogle ting. Og det var også sjovt, og jeg har også været rigtig stærk. Men man dedikerede også rigtig meget tid til det. Og der måtte ikke være så meget slinger i valsen, for at det påvirkede ens løft. Så hvis man tog 14 dage på ferie uden at træne, hvilket jeg tit gjorde, så, kunne du bare, så skulle jeg måske bruge en måned, eller to, eller tre, på bare at komme tilbage til den peak man havde. Ikke? Fordi den er så specifik. Uh, og det var også sjovt nok og sådan noget, men jeg tror i forhold til den livsstil jeg kører, og den tid og mængde jeg gerne vil uh, lægge i træning, uh, så tror jeg bare at jeg var sådan, okay hvad, hvad er det jeg allerhelst vil, jeg vil rigtig gerne bare have muskelmasse, mm. så meget som muligt, ja. så tror jeg lige at jeg skulle sluge min stolthed lidt, og så var jeg sådan, ved du hvad så laver vi bare en helt ny plan, hvordan laver jeg det bedste fire dages program, uh, ud fra den målsætning så, Øh, som også passer ind i min kalender, altså tidsmæssigt. Øh, og så bliver det bare meget maskinbaseret, fordi det er hurtigere. Mm. Øh, det er fucking nemt at track progression i maskiner. Fordi det er ikke om du har en, det er ikke lige så meget, om du har en god eller en dårlig dag. det en er stiv ikke, dag i leden. ja, du kan meget, have en lortet dag, ja. og det er sådan lidt ligegyldigt. Mm. Fordi det er bare sådan, bevægelsen er så øh, øh, statisk på en eller anden måde. Mm. Altså der er ikke så meget, øh, hvis du har en, en dårlig dag, hvis du har sovet dårligt, og du skal ind i squat, en ting er, at det fucker med dit, dit hoved, ikke? Altså sådan det psykologiske i det, fordi du er sådan, du er træt. Så du skal til at overvinde, at fuck, det er ligegyldigt, jeg er træt. Nu kører jeg bare på. Mm. I en maskine er det sådan lidt... Det bliver aldrig rigtig hårdt. Nej. Sådan ægte. Øhm, så skiftede jeg jo det ud, ikke? Så altså det var egentlig primært derfor. Og så havde jeg lidt... Altså, øhm, Grunden til, at jeg så ikke... Jeg ville gerne have kørt mere øh, frivægt til overkroppen faktisk. Mm. Fordi jeg kan, jeg kan godt lide at køre dumbbells, og jeg... jeg da jeg lige pikket var jeg også op på 50'erne oppe i BB, som er de højeste, vi har. Og jeg vil gerne have haft den oppe på x antal reps, som jeg ikke nåede. Men så jeg fik et eller andet med, øh, jeg tror, vi har snakket om det, fordi jeg begyndte at køre mange maskiner. Og vi kan lige snakke om, hvad ulempen ved maskinerne er bagefter, mm. i forhold til øh, det, vi snakker om, hvad, altså, hvad man lige skal være opmærksom på. Men jeg begyndte at inkorporere rigtig mange øh, maskiner, hvor jeg fik maksimal stræk. Fordi kvæl litteraturen, der er kommet de sidste par år, sådan noget, så ekstra fokus på strækket, så tænkte jeg, okay, jeg vælger også de maskiner, hvor der er altså dem, der passer bedst i min kropsbygning, og hvor jeg kan få størst øh, mulige bevægelsesudslag. Og jeg tror, det er min egen tanke, jeg ved det jo ikke, hmm. men jeg tror, at det skifte at gå til øh, ren bodybuilding-træning, hvor jeg bevidst kørte tættere til failure i alle øvelser, plus jeg valgte maskiner, hvor jeg øh, udnyttede strækket mere, det tror jeg skabte sådan irritation hmm. i min skuldre. Øh, fordi jeg kørte øh, selv Smith Machine Bench Press, kunne jeg ikke lave ordentligt sådan, øh, og dumbbell kunne jeg ikke rigtig lave. Jeg kunne mærke, når jeg skulle stabilisere min skulderblade og jeg kørte ned, det var i venstre side, så der var et, det gjorde ikke sådan ondt, jeg kunne bare mærke sådan, at jeg turde ikke rigtig sådan at presse den, som om det var den der lille guitarstreng derinde, hvor det sådan, lige pludselig ikke, så, øh, ja. Nå, men så byttede jeg det ud, så kunne jeg finde nogle chest presses, hvor at, øh, jeg godt kunne køre fuld stræk, hvor der ikke var noget, der generede skulderen, og så kørte jeg på med dem, og så jeg bare holdte dem inden. Jeg kunne, jeg kunne garanteret godt køre dumbbell nu. Men nu holder jeg bare fast i de, de øvelser jeg har valgt, fordi så kan jeg tracke, ikke? Mm. Men det var derfor. Øhm, men fuck, det føles også fedt. Alle mine træninger, jeg mener det seriøst. 9 ud af 10 træninger, 9,5 ud af 10 træninger føles nice. Ja. Det gjorde de ikke med frivægte. Med frivægte. Ej, og det gjorde det de ikke da jeg trænede for da jeg trænede powerbuilding, hvor jeg var nede og lave 2 5 reps i squat, dødløft og bænkpres. Ja. Måske 6-7 ud af 10 på i gode perioder, men det var også altså, der var i hvert fald en træning i løbet af ugen, der ikke bare var sådan, fuck, det var nice det der. Altså, der var nogen, hvor det sådan, åh, jeg kom igennem. Det var lidt hårdt i dag. Altså, det var sådan, det gjorde mm. faktisk lidt nas. Eller sådan, fuck, det tog to timer, fordi jeg sådan skulle sejke mig op, og det er sådan en pause, og det er sådan, man kunne mærke, man bare var, var drænet for energi. Måske også på grund af livsstilen og søvnen og sådan noget. Men stadig, det er det, jeg mener med at maskiner, det er bare sådan, det er bare sådan en variabel, der nærmest, den er ikke lige så vigtig længere. Ja, det er så jeg sagde, fuck, jeg synes, det er en nice følelse. Jeg synes, det er rart, og at hver uge bare føles som en altså, sådan Altså, kæmpe sejr. Ja. Jeg kan 100% relatere til det. Det er sjovt. Og jeg er, jeg er endda meget pro-frivægte, øh, fordi jeg mm. elsker også, hvordan det føles. Men, ja. men jeg kan 100% relatere. Ja. De, de der træninger, hvor jeg bare kører maskiner, fordi jeg har været vant til, hvor meget man skal sejke sig selv op med frivægte. Mm. De træninger med maskiner, der er sådan easy peasy. Jeg kan wing det her, mand. Altså, ja. det, det er kun sådan nogle ting som hack Ja. Der kan jeg godt gå sådan helt voldstød over i den, og det kan virkelig ødelægge mig. Der er sådan lidt sommerfugl i maven inden, ikke? hvis jeg ved, ja. sådan, okay, det, i den her uge, der er det noget, jeg aldrig har løftet før, i har ikke squatten. okay, det bliver ja. Tildt. Men, men, øhm, men, men sådan havde jeg det jo, hver gang jeg skulle dødløfte, hver ja. gang jeg skulle bænke tung, hver gang jeg skulle lave squat. Mm. Især squatten, der til sidst, der var jeg sådan, okay, fuck, altså det er programmet siger. Præcis. Og, og hvorimod, at maskinerne, der føler jeg også nogle gange, at... Øh, man har en tendens til, og det er måske bare sådan en klassisk træningsregi, for det er sådan, vi altid har gjort, men man har en tendens til at køre lidt højere reps i maskiner, end man mm. har med frivægte, fordi det er sådan lidt, ah, hvis vi kører squat, så skal vi også en gang med lige ned over en triple. Mm. Ikke? Altså, hvor, at, det, hvor tit rammer du en triple i chest pressen, ja. i machine chest pressen. Og, og, jeg vil sige, det er der ingen, der siger, at man ikke kan gøre. Nej. Altså, prøv lige med, at det løber tør for kilo, men, men i maskiner, ikke også? Men, mm. men, øh, det er faktisk det eneste udfordring. At køre reps. Ja, det kan... Fordi jeg, jeg tror, at skadespotentialet legit en til en, altså, jeg ved godt, at der er ikke er en korrelation imellem en bevægelse, der er farlig, og så Nej. skader. Men nu er det det spørgsmål, du kom på. Jeg tror, at hvis en person kun træner i maskiner, så tror jeg, at du mindsker graden af skade, som de laver i deres træninger i hvert fald. Mm. Fordi... Øhm... Der er ikke så store variabler, der kan påvirke det. Der er ikke så mange variabler, der kan påvirke det. Nej. Øh, det er meget låste baner. Det er ikke et stabiliseringsårsag til, at du får en skade. Hvilket det eh, måske tit er i frivægt, det ikke. Mm -hmm. Hvis du mister noget stabilitet, og du ja. kommer ud i nogle bevægebaner, du ikke var vant til med ja. maksimal load, mm. det er typisk der, der sker nogle vrid eller ja, ja, overbelastninger eller et eller andet. Ikke? Ja. Ja. Men jeg tror så til gengæld ligeledes. Altså, jeg kender mig selv godt nok til, at hvis jeg bare kører maskiner på den måde der, det er lige så godt for hypertrofi, for sure. Mm. Nogen vil argumentere for bedre, ikke? det mm. øhm, kommer lidt an på, hvor stærk man er i nogle maskiner og sådan noget. Altså f.eks. leg extension. Der mangler der ikke maksen leg extension. Ud. Mm. Altså, så mindre du altid vil køre single leg extension, så er det sådan, det kan godt være, at du skal have et andet kort øvelse også. Ja. Øh, men, men, øh... Jeg, jeg tror faktisk, man kan komme super langt med maskiner, men jeg, jeg, jeg tror generelt set, så vil det være større sandsynlighed for, at man ikke løber ind i de der skader. Også fordi det mentale fokus, du skal bruge, når du skal koordinere mange ting på én gang, mm. og du er måske træt, det er de tredje sæt squat, you know. Mm. Øhm. Ja, fordi hvad sker der typisk med teknikken, specielt også ved, øh, ved nogen, der måske ikke har så meget erfaring? Altså det er første sæt rigtig pænt, andet sæt, ja, tredje sæt. Mm. så begynder der at være en masse teknik-breakdown også. Ikke? Mm. Øhm, jamen jeg synes, det er, det er også spændende, fordi vi snakker også tit om det der med, at hvis du ikke udsætter kroppen for noget, noget anderledes, så bliver den heller aldrig rigtig klar til at modtage, øh, hvad skal man sige, den load, og, og den, øh, jamen, hvad skal man kalde det? Du ved, hvis du aldrig øh, har bøjet ryggen, for eksempel. Hvis du altid har så fokus på at holde ryggen ret i alt, hvad du laver og sådan noget, mm. så er det klart, når du så vælger at gøre noget med båret ryg så er din tolerance i ryggen er ikke lige så god, som dem, der bare har lavet Nej. alt muligt random shit. True. Det, og det er lidt det samme med alle mulige andre ting. Så spørgsmålet er også, hvis du kun kører maskiner, du er ret i, i træningen, får du måske færre skader, mm. men lad os så sige, at du lige pludselig en dag hopper med en kammerat og laver en workout, lidt crossfit-inspireret eller sådan noget, har du bare sådan en, mm. en glaskrop, yeah. fordi så snart du bevæger dig bare en lille smule ud af lige baner, yeah. så er der nogle muskler, der ikke er blevet brugt, nogle senere, der ikke er blevet bøjet i den retning, og så... ja, yeah. Måske... Altså det kan jeg i hvert fald sige, at 100% er, at, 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 at hvis du... At hvis du aldrig nogensinde kommer i en komplet lodret position, komplet vertikal position i skulderledet, det er noget, jeg ser. Mm. Folk, der kun, hvis de laver skulderpres, så er det stadigvæk på sådan en 45 graders incline, ikke? Jo. Altså sådan anterior deltoid biased press. Um, jeg kan se, nu tager jeg bare lige Peter igen, værdien i at stå og lave sådan en single arm uh, rack-assisted standing shoulder press, ja. altså det der med, at folk kommer op bag nakken, mm. fordi hvis der er noget, som man, man kan garantere folk, der er uh, use it or lose it, når det kommer til bevægelighed. Den der, den forsvinder med eller ja. 100. Ja, ja. Og, øhm, og det kan godt være, at når man er 50, så kan man ikke få armen op i komplet lodret. Når man så er 60, så er det her til sidst, så er det sådan så er bevægeligheden overhovedet ret dårlig, og hvis mm. du i grad samtidig bliver mere krum, fordi man falder sammen, lige pludselig, så er de øverste skab... Det er bare no-go. Det er et problem, ikke? Du skal... <LO sponsorise: laughs> ja. Altså, er, derhjemme, du, derhjemme, Du, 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 spiser, du spiser også suppe af de flade tallerkener, fordi det, det er den døbe, den er oppe i Det var sådan... <løs> når du rækker hånden opad, så er den faktisk vandret. <går Lol> Jamen, altså, det er, jo, det, er, det, er, det der med, at man sådan... Det er jo fordi, vi er i et et, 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 rum, et ekokammer af, at alting, vi snakker om i træning, at det skal handle om hypotrofi. Mm. Det er ligesom, om det er, at et, lighedstegn med, når vi snakker om øvelser, så snakker vi om, hvad er bedst for hypotrofi. Hvor det er sådan, ja. hey, dude, prøv lige at coach en powerlifter. Ja. Way different. Og også i forhold til stabilitetskrav, som om, ja. at det er en negativ ting. Nej, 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 nej. I, i skal kunne stabilisere, selv når de kommer ud i en yderposition, eller mm -hmm. de lige kommer til at hip-shift eller et eller andet. Ja. Så, så det er jo kun i det her ekokammer af TikTok, Simplificering, over simplificering af ting, eller over, ja. øh, at man kommer til at overgøre tingene også, ikke? altså sådan ja. overkomplicere det. Her snakker vi altid om hypotrofi, føler jeg. Altså, det er nok noget af det, jeg havde allermest ved mange af de der øh, stitch-videoer, øh, som både mange danskere benytter sig af, men også store træningsprofiler fra USA mm -hmm. og ting og sager. Det er lidt det der, øh, altså der er 100% nogen, der er berettet, øh, men der, der, og jeg elsker øh, Brett Contreras, han er virkelig sådan en mod-battle lige for tiden, hvor han bare sådan Ligegyldigt hvad, så bare lade være med at bashe øvelser. Mm. De har altid et formål. Og så kan det godt være, at der er noget, der er bedre, men lige den her case i den her situation, mm. whatever, ikke? Ja. ja. Det er noget af det, jeg havde mest, fordi du var nemlig ret i, at det er sådan, jamen når du ditcher den, er det så for optimal quad hypotrofi eller var det fordi, at personen faktisk synes, det er lækkert at kunne sætte sig i hook, og det føles rart med en, mm. med en kettlebell, eller whatever, et eller andet, ikke? Ja. Altså der mangler så meget kontekst. Der mangler nemlig kontekst. Ja. Og, jeg tror da, jeg tror, vi er i en verden lige nu, hvor folk de tænker, at hvis dit mål er hypotrofi, så kan du kun have den målsætning. Mm. Det kan du kun. Du kan sætte ikke flere ting på en gang. Ej, hvor, nej, det sådan, nej, nej, nej. hvor det sådan, jamen, der er sådan, ikke noget galt i, at man også godt kan lide sin træning, mens man træner for hypotrofi. <laughs> altså kan du lige hvad du laver? Fri, jeg havde det. sådan en frihed af, at nogle gange de træningspas, jeg har haft, som er de fedeste. Mm. Altså, jeg selv synes, at det er fedeste. Det er ikke det, jeg programmerer til folk, men det, jeg selv synes, det er det fedeste. Det er, når jeg kører det der anterior chain, posterior chain. Det fungerer mm. så godt for mig. Hvis jeg kører chin-ups lige nu, fordi jeg kan tage 10 reps nu, fordi jeg er blevet lang og tynd. Det er flot, mate. Tak. tak. 10 reps chin-ups. Tak. <laughs> Skulle lige sige igen. Du var <laughs> ligesom, sådan, jeg ja, faktisk også er faktisk ret god. <laughs> ja, det Hvis jeg har en station, hvor jeg kører Romanian deadlifts, ja. og jeg kører chin-ups, ja. og jeg alternerer de to øvelser, Lang ja. pause imellem, men du tager at tage Romanian deadlifts. Mm. Lang pause, sæt chin -ups. lang pause på Jeg elsker det. Det er sådan, jeg godt kan lide at træne. Ja. Og presser citronen, man kommer automatisk ret tæt til fælde, når man laver chin-ups. Så mm. man får lov til at virkelig presse citronen. Øh, I romanien får du lov til at træne hele bagkæden, fra nakken helt vejen ned til hælene. Mm. Jeg føler, at min bagkæde er helt fuldstændig fyldt ud med blod og jeg føles bare godt. Ja. Og det er så vigtigt for mig, at jeg får det der pump. Ja. Men det er ikke vigtigt for mig, fordi at jeg tænker, at det giver mig mere hypertrofi. Det, jeg ved godt, at det er faktisk ikke det er faktisk evidensen. Vi skal bare lave progress i overload. Vi skal ja, bare være ja, ja. de stærke over tid. Og tilfældigvis rips over tid med samme load, whatever. Men, men det der med at have en træning, hvor man går ind og tænker, jeg har det så godt, når jeg laver det. Det er så fedt. Det er så fedt. Det, og, og det, det, er sådan, jeg, jeg, var sådan, jeg havde lyst til bare den træning kun at lave det. Mm. Bare lave fucking 6 set Romanian, 6 set chin-ups. Eller 10 set, af I don't og, og det, er sådan, det føles bare så godt, og det kan jeg godt nogle gange misse ud på. Jeg kommer til at tilsidesætte de ting, jeg bare synes føles mega godt. Fordi jeg godt vil lave det der optimalt. Ja. Øhm, fordi, det, det, og det er det, jeg tror, mange lever ind i, og det er bare, at, at øhm, man skal huske på, at det gør ikke noget, at du kommer 10% langsommere frem, hvis du samtidig hygger dig og har det fedt med det. Ja. Det tror jeg er et rigtig vigtigt uh, takeaway, faktisk. Ja. Det tror jeg er rigtig vigtigt. Der er ikke noget bedre end at gå for gymmet med så svulmende en kasse. Det er så fedt. Eller, øh, ja, jamen, eller du ved, sådan helt en helt, kun ren back session, hvor man har fremsprudt under armene og sådan noget, ja. og man går derfra, ikke? Det der, når man sådan kan mærke, at ryggen er helt udspillet. Ja, det, er som om armen ikke kan være der. Og det er lang tid siden, jeg har haft det sådan. Og ved ja. du hvad, jeg har kun kørt, jeg har kørt så mange aligned single arm cable pull downs, rows. Ja. Jeg har kørt rigtig meget kabelarbejde. Og så er det bare fordi, jeg var lettere, og så tænker jeg, det var sådan en deal jeg skulle prøve nye øvelser. Så skulle jeg ja. chin-ups. Og det ved jeg ikke, om det var, fordi jeg kommer til at kæmpe stræk, når jeg laver chin-ups, mm. og min krop er ikke, er ikke vant til, at jeg laver chin-ups. Jeg var sådan efter to sæt af 10 reps, min ryg var helt fuldmet op <laughs> af chin-ups. Jeg var ja. bare sådan, what the... Altså, hvad er det, jeg har lavet? Hvorfor ikke? Ja. Og jeg mener, jeg kommer, jeg kommer til komplet failure. Mm. Der er 100p, noget, noget muskelvækst der. der. 100? 100. Altså, jeg arbejder helt til færdigt, for en ting er sikkert, at hvis du er en tung fyr, så kan du komme til fælde rimelig, rimelig tidligt i tjenops, ikke? Ja, der går ikke længe. <laughs> det er bare, det, det, det synes jeg skulle være, i grand scheme of things, så er det et, et, validt argument nok for at køre nogle, nogle frivægtsøvelser, selvom at du godt ved, at men det er altid mere optimalt at tage hack det er altid mere optimalt at tage, you know, mm. øh, brystpresmaskinen i stedet for dumbbellen. Ja. For et stabilitetssynspunkt, men, men du, du skal fandme også bare nyde det, fordi træning skal også bare være mm. virkelig sjovt. Og jeg er langt hen ad vejen i min træningskarriere har jeg rykket mig og bygget muskelmasse, som mange folk har sagt, at det kunne jeg ikke, uden at bruge stivider. Mm. Det, mm. det har jeg bygget via frivækstøvelser, ja. så jeg er sådan, jeg sige, det kan du altså godt. Nå, men jeg tror da, at de, altså mange af os har da bygget hele fundamentet Ibsen, verdens anden bedste bodybuilder, PT. Ja. De første par år lavede også powerbuilding, ja. lavede ikke så meget maskiner. Ibsen altså, kørte næsten ingen maskiner lige sådan. Der præcis. har man jo set sammen. Ja. Og, øh, så ved jeg godt, at han er blevet verdens anden bedste i takt med, at han har flyttet mere ind. Ja, ja. Maybe. Ja, ja. At der er noget overlap der. Men det er bare for at sige, at man kan sagtens bygge... der er masser, der bygger muskelmasse på frivægte. Altså, fordi før han blev andens verdens bedste, ikke? Ja. Verden, verdens Hva? anden bedste. Før han blev Hva? det, havde han stadigvæk en fysik, hvor folk tænkte, I'm more than happy. altså, han havde tørret røv de fleste der stadigvæk. Så det er bare for at sige, at, at han, sådan, han var kommet til det punkt, uden at optimere tingene. Mm. Hvis du skal lave et final take, fordi det handlede om skader? Jamen det var derfor, jeg lige tog telefonen frem igen, for det var, ja. jeg ville bare lige sikre mig, at vi fik øh, øh, kommet rundt om det her spørgsmål ordentligt, så ham, mm -hmm. den kære Magnus Kvist, øh, ja. som har stillet det her spørgsmål, mm -hmm. føler sig satisfied. Mm -hmm. Men han skrev netop, at det er vigtigt med friveksøvelser i sit program versus kun maskiner og kabler i forhold til forebyggelse af fremtidige skader og sådan noget. Vi har jo været lidt inde på det. Øh, men jeg tror faktisk, at et final take, jeg måske gerne vil ind på, det er jo også, at... Med styrketræning og sport generelt, uh -huh. der er der jo en forbundet risici med skader. Altså selv helt lavpraktisk motionister, der bare uh -huh. løber et par gange om ugen 3-5 km, 5 km uh -huh. får os skinnebensbetændelser, de får også ondt i knæet. Man kan nok aldrig undgå skader 100%, så handler det nok mere om gener, tror jeg. Øh, og smart træning osv. Men uh -huh. for de fleste, sådan helt lavpraktisk træning vil, vil stadig på et eller andet tidspunkt give nogle små overbelastninger og sådan noget. Men jeg tror, det er langt vigtigere, at du træner og tager de små skader med, end ikke at træne jo. Yeah, du har stadig, uanset hvad, en stærkere krop og en mere funktionel krop. Yeah. Øh, og typisk ser vi også dem, der ikke laver noget, når de kommer senere hen i livet, kommer til at døje med langt færre, eller langt, hvad skal man sige, mere alvorlige skader, end dem, der så har været i træningscenteret. Ikke? Yeah. Altså det er så virkelig ondt i ryggen, og ondt i knæene, og I don't know, kan ikke gå 100 meter uden at være forpustet, eller du ved, sådan nogle ting. Så, så sådan, Risk-to-reward vil altid være kæmpe stor. Tror du man, hvis man skulle sætte et et scenarie på en person, tror du det er bedre for sådan en skader at køre fritvægte end at køre maskiner? Altså hvis jeg skal være sådan, hvis jeg virkelig prøver at tænke, hvad er det egentlig der skaber skader. skaderne, så vil jeg sige at det kommer meget mere ned til lifestyle øh, doser og recovery. Det vil sige øh, kost, søvn, øh, mængder af træning, ja. og hvor god du måske er til at lytte og autoregulere løbende. Jeg tror, det er langt vigtigere end hvad du laver. Fordi vi ser jo folk, der kan lave alt muligt vanvittigt, fordi de har trænet sig op til det. Ja, det er rigtigt. Jeg tror, slet, jeg tror slet ikke, det er bevægelsesbestemt. Jeg tror, det er meget mere dose- og lifestyle-dependent. Lad os tage vores kære Peter Benson, som har øh, rev sin brystmuskel fuldstændig fra i en omgang. Rip. helt altså, <laughs> helvede Peter. <laughs> øhm, altså, der er jo en... Øhm, Peter har sgu altid lavet sin dumbbell presses frivæks, og han har sgu altid gjort mange af de der de ting, og alligevel så rykker ja. han den over i en omgang. Og, og Peter, <laughs> så sørgeligt så, særligt, som det er Jamen, det er til. sådan for at sige, at du ved, om han lavede en maskine <laughs> eller en dumbbell press der, så tror jeg stadigvæk, at han stadigvæk har rykket den over i en omgang, så det er jo ikke... Ja. Du kan jo ikke... Øhm, du forbereder dig til det, som du laver i forvejen. Mm. Så det vil sige, hvis du skal holde dig skadesfri i alting, jamen, så skal du gøre alting. Hvis du skal holde dig front på alle fronter, så skal ja. du gøre alting ja. i forvejen. Så, men men altså, jeg, jeg tror bare, det eneste, som frivægte kan, det er, at du, du mestrer et skid. Mm. Din hjerne skal arbejde mere. Du lærer også at balancere imens du skal stabilisere, imens du skal kraftoverføre overføre. Mm. Hvor der er måske lidt færre ting, der kører på en gang, når det er maskiner. Så der er helt sikkert noget med, at hvis du, øh, hvis du blev testet en person, som kun arbejder i maskiner, mm. kontra en person, som arbejder i frivægte. Hvis du så testede dem og sagde, alright nu skal vi simpelthen ud og køre trillebøger i haven, eller vi skal til en stærkmandskonkurrence eller hvad det nu end var, man skulle. Mm. Der er der en hjerne på den ene side, der er trænet til at gøre flere ting på en gang. Ja. I højere grad. Så, så er det sådan... Det vil jeg argumentere for. Din hjerne er måske mere vant til det. Mm. Øhm, og du er vant til at bevæge dig. Det handler ikke bare om at samtrække muskler mod load, det handler også om bevægelse. Mm. Det er jo det, jeg kan se med Beate, der er crossfit-coach hos Fitness, der er, hun, hun er mega dygtig til at bevæge sig. Mm. Øh, altså det der med at kunne alt muligt med kroppen. Mm. Og, og selv hvis man kan det, crossfitterne, der kan alt det der, de får stadigvæk skader. Ja, yeah, ja. Yeah. <laughs> Hvor vil jeg hen med det? Ja, det ved jeg ikke. <laughs> Nej, men jeg tror også bare, det er en brainstorm, jeg er i gang i. Jeg ja. tror faktisk ikke, at du kan på nogen måde være mere upfront. Men hvis du kunne tænke dig en gang imellem at ud i squat, så lad være med kun at køre frivægtsøvelser. <laughs> så hold squatten i programmet. <laughs> det er nok i hvert fald en virkelig dårlig idé, uden en form for indkøringsfase ja. på squatten. Ja, gradvis eksponering. Ja, det er nemlig gradvis eksponering. Så, øh... Men det vil også... Øh... Så har vi vel også været hele vejen rundt. Det er vel vores take på det synes jeg. Ja. Så øh, vi bruger begge dele. I ja. højere grad bruger vi, at vi begynder at bruge mere maskiner, men det er mere ud fra et hypotofi perspektiv, ja, ja. ikke fra et skadet perspektiv. Øh, nu brugte jeg det. Jeg synes det er nemmere også, hvis du har med klienter at gøre eller hvis du kender nogen der har en skade. Det er nemmere at øh, få lavet et program der stadig fungerer rundt om skader måske. Mm. Øh, men det kan gå begge veje. Det kan både være med maskiner og med frivægte. Øh, men som regel kan man ret hurtigt finde nogle maskiner hvor du kan lave det uden at få ondt versus frivægte, så man kan jo bruge det på den måde også. Mm. Øh, så det, er jo, det, er, jo, det er, jo, der er jo ikke et facit, det er jo et eksperiment. Altså fordi du kan justere kabler og maskiner på en bestemt måde, så kan det være, at du godt kan lave den her benøvelse her, mm. uden at få ind i knæet, øh, selvom du fik en knæskade i squatten, og nu ikke kan skorte. Ja. Fordi vi snakker jo både opsætning, altså hvis folk kommer ind med skader, så kigger vi jo som noget af det første på, øh, øh, hvad for nogle bevægelser trigger skaden eller smerterne? Kan vi modificere bevægelsen ved at gøre et eller andet, anderledes du ved mere knævandring, mere hoftevandring. Whatever. Mm -hmm. Kan vi reducere uh, range of motion? Kan vi manipulere med tempoet? Eller skal vi finde en helt anden øvelse? Det, jeg ved ikke, om der er nogen, jeg miser der Du gør, mm -hmm. gør ganske det samme. Mm. Men det er sådan, okay, du kan ikke lave en fri squat men du kan godt køre fri squat, hvis du sætter dig til en bænk og laver en squat mm. Okay, fint nok. Boks, uh, squat gør stadig ondt. Hvis du kører det på et ben, så gør det ikke ondt. Eller hvis du laver en benpres, så gør det heller ikke ondt. Okay, fint, så må vi jo lave det. Så ja. på den måde bruger man jo alle de værktøjer, man har. Ja, det er rigtigt. Jeg tror også det handler om det er også meget målsætningsbestemt. Mm. Hvis, jeg havde, hvis jeg skulle sige back kontra hack hacksquat, det er bare et klassisk eksempel. Ja, Der kommer ja. en person ind til mig, som har mål om mest mulig hypertrofi. De skal stille op om et år fra nu, så vi ja. ved, at vi har et halvt år til at bygge et halvt år til at være på diæt. De skulle have gode argumenter for, at jeg vil sætte dem til at backsquat. De skulle kræftede med hack hacksquat og virkelig ja. elske backsquat. Hvis de var bygget rigtig godt til at backsquat. Nu har jeg Magnus. Dygtig til at squat, stærk i squat. Mm han elsker det, han kan godt lide det. Så er jeg sådan, alright, må jeg se din squat? Send mig video. Godkendt, du får lov at back squat. Du får lov at back squat. Hvis det var helt af helvede til, så er det sådan, hmm, du skal bare vide, vi kan vi hente ikke den stimuli, vi ønsker, mm. i forhold til, at du kun har et halvt år til at bygge størst mulig mus muskelmasse på kortsene. Mm. Jeg synes ikke, det giver mening at gøre fri back squat. Så det er jo den, fordi vi ved, at hack squat, der er bare nogle fordele, ja. rent kropsbygningswise mm. Hvis der kommer en efter ind til mig, som siger til mig, jeg gider ikke back squat, så er jeg sådan, du skal virkelig have god <laughs> <laughs> øh, og, og, og det er sådan, ja. og, men det, det er jo et scenarie, der findes øh, powerlifter derude, som ikke kan lide at have den der høje frekvens, hvor sådan, nå gud, okay, men chose the wrong sport, men altså lad os kigge ind i det, og så ser om. Um, øh, og ligeledes, hvis du kommer ind, og bare gerne vil træne, mm. du vil gerne have det sjovt med træning, du vil gerne lære noget nyt, du vil gerne bygge muskelmasse, du vil gerne have stærkere led, du vil gerne tabe det, du vil, du vil gerne sådan en overall bruget ting med træning, så har jeg ikke sådan en... en, en øh, en holdning til, om du laver back -squat eller hack -squat. Det er faktisk bare, vi skal i nogle faser køre frivægte, mm. andre faser gør vi noget andet. Altså, så det er sådan, hvorimod før i tiden, for otte år siden, hvis jeg lavede programmer, så sagde jeg, at vi skal altid starte med noget frivægte, og så skal vi derefter bevæge os over i mere og så slutter vi af med maskinerne, og så slutter vi helt til sidst af i isolerende. Mm. Der var sådan en gradvist jeg gjorde det samme, med, jeg. Really? <laughs> jeg gjorde det. samme. men der var, ja, det var også tanken om, at øh, vi skal nok lave lidt af det hele for at og, og gøre det bedst. Og mm. det var måske både i forhold til hypotofi og i forhold til skadesrisiko øh, mm. og i forhold til alt muligt. Så var vi sådan, mm. som du siger, altså jeg går sgu ikke lige så meget op i, at, at folk får lavet noget unilateralt nu. Jeg kører ikke engang selv noget unilateralt ben, hvor der var en gang, hvor jeg sådan, man kan da ikke have et program uden, at man lige laver noget der til den ene side og noget til den anden, fordi sådan, mm. vi skal lige være sikre på, at de er lige stærke og sådan noget. Ja, men det, det, går jeg faktisk ikke så meget op i længere. Nej, det er sjovt. Altså, øh, men... Men det, det, er jo, det, er jo, det det. er jo Tiden det Tiden skifter også bare retning, ja, ikke? helt vildt. Vi er jo heller ikke bange for... Altså, jeg er slet ikke bange for at skifte retning overhovedet. Heller ikke mig. Eller ikke så når, mig. når, der er noget, der ligesom tegner en eller anden retning, så bevæger jeg mig også først selv derhen af, og prøver lige at teste lidt på en krop. Jeg ser mm. lige, hvad kollegaer gør. Jeg ser lige, hvad de fleste øh, større forskere rundt omkring i verden, hvor begynder de at bevæge sig hen når det så har været der i noget tid, så er det sådan, okay, nu begynder vi faktisk at være sådan, det, der er faktisk mange, der ser ud til at få rigtig gode resultater med det her, eller et eller andet. Hmm. Okay, nu begynder jeg at adapte det, og måske prøve det på et par klienter, der er lidt mere erfarne, og sådan noget, ikke? Ja. Men altså, hvis, hvis folk kom i morgen og sagde øh, et eller andet, du ved, fuck frivægt eller fuck maskiner, det skal man overhovedet ikke lave, jamen så vil jeg nok også stille og roligt bevæge mig tilbage igen. Altså, så vi kører jo sådan lidt. Ja. Øh, det tænker jeg da, at de fleste gør, som går sådan lidt op i litteraturen. Altså, vi er ikke fast i noget. Vi har ikke nogen principper omkring ting. Nej, og det er jo det, der er fucking vigtigt. Men der, du skal, du skal, også være, du skal man skal passe på, at man ikke er den der sure, der sidder bare med bremsen. Jeg tror på, at hvis toget kører med 180 i timen, you better get on it. Ja. Så må du bare øhm, tage med, hvad du synes er fedt, og ja. det du ikke kan lide, det må du så, så fordi Nu har jeg kørt et halvt år med parcels. Mm. Kørt det med rigtig mange klienter, og fundet mange pros and cons. Yeah. Også for specifikke Ja. Yeah. Potentielle ting, der kan give irritationer. Yeah. Parc Lengthen parcels, for eksempel til bryst, gennemgående problemer med sådan lidt irritation i skulderledagtigt. Måske fordi man ikke kan styre det, måske fordi man er mentalt og fysisk drænet, mm. så range of motion bliver sådan lidt overstrakt biceps scene, et eller andet. Ja. I ryg fungerer pisse godt. På ja. sådan nogle lat øvelser, hvor du til sidst ikke kan trække den helt ind, hvor du kan bare fortsætte bevægelsen og gøre den kortere, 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 fungerer mega godt. Ja, det kan jeg godt følge dig i. Quads, hele helvede til et drop i performance. Hvis du kører halvanden rep og sådan noget, lorte kæmpe tab. Du går også så meget på kompromis med performance, så er jeg sådan, nej, right, der er ikke helt den der Hacksquad har landen, ikke. Jeg har ja. kørt den længe selv, kørte også med klienter. Ja, der ja. Du, du får meget i tvivl om det, så er det så stadig bedre? Mm -hmm. ja, og hvis du er i tvivl som coach, så skal man jo nok ikke gøre det endnu. Så ja. må man vente. Og det problemet i det, det er, når du kan mærke, at der er en intensitetsteknik. Intensitetsteknik. Mm. Hvis der er en teknik, som du, som du bruger, hvor at det den gør, det er, at det gør det bare, det bare mere ondt. Ja. Så det går mere ondt at lave det arbejde, du vil. Det er, sådan, det er sgu da ikke en god ting. Altså, fordi hvis du sådan kan mærke, at det syre mere, end det plejer, men, men det er ikke muskulære fejl, jeg rammer. det har bare svært ved at holde syren ud. Så mm -hmm. jamen, er det jo ikke... Det er vel ikke målet. Vi vil, vi vil egentlig gerne op og, og, ramme failure af de rigtige årsager. Ikke bare fordi det går ondt, fordi så kan vi jo bare sidde i en, wallset wall ind, til vi skulle have lægge <laughs> og så går det ondt for første rep. Ja. Så der er jo noget med Det er i hvert fald nogle fine nuancer at have med altså sådan, mm. det, er jo, det er jo sådan nogle tanker vi har med som coaches Når vi underviser folk også så. Ja så, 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 så som alting så, så skal man svinge med på en Og så kan man tage det med man kan lide og ikke lide Ja der var noget vi glemte at snakke om, ja. som jeg lige kom i tanke om, som jeg måske tænker jo lige kunne bare være en hurtig afrunding på den her episode. Mm -hmm. Fordi jeg kiggede også lige på uret, og den er allerede ved at være en uh, time lang, så det var, men det ja. var også en god episode om maskiner, frivægte, mm -hmm. i forhold til skader, og så videre. Jeg synes faktisk det var rigtig godt. Det er selvfølgelig ikke mig der skal bedømme det, det er jeg derude der. <laughs> der skal sige til. Det Det du sådan præbet, øh, det var godt. Det, det er var. fordi vi var <laughs> vi var inde på lige kort det der med maskinerne, at det ikke er lige så nemt øh, kan gå galt og sådan noget, men vi fik faktisk ikke lige listet hvad vi ser at komme mistakes, mm. når det kommer til maskiner. Ja. Så jeg synes måske, det var fint lige for lytterne at være sådan, okay, hvad er det egentlig, jeg skal være opmærksom på, når jeg kører maskiner? Mm. Fordi øh, jeg kan da hurtigt se nogle trends i gymmet også, når, når folk vælger at køre maskinerne i stedet for øh, frivægte. Netop fordi man ikke skal stabilisere så meget, skal så man godt blive sådan lidt ivrig for alle mulige ting. Mm. Men hvad, hvad kan du se af sådan en potentiel øh, hvad skal man sige negative ting, skal vi kalde det det, ved at køre maskiner? Altså hvad er det folk nogle gange glemmer? Eller hvad, skal man lige være opmærksom på? Altså så man ikke bare smadrer det ud af? Øh, jeg kan også øh, godt starte, hvis der er. Nu er jeg den bare lidt hen til det, fordi jeg vil lege interviewer. Fordi vi er i radioen her. Så starter jeg, og så kan jeg give den videre. så jeg kan <laughs> nævne en ting. Uh, excessive range of motion. Ja. Yeah. Og det betyder bare, at hvis maskinen er lavet på en måde, der gør, at uh, dens arm brystpressmaskine. Der er en arm, den er plate loaded. Hvis den kan bevæge sig 4 cm, så behøver det ikke betyde, at du skal bevæge den 4 cm. Nej. Fordi længden på din underarmsknogle, det kan være, at øh, det vil passe bedre, hvis den var 70 cm, den, yes. den arm Så, så øh, nogle gange kan folk godt køre maskinens range of motion, i stedet for at tænke, det handler om, i hvor høj en grad jeg bevæger min led. Ja i relation til den muskel, jeg prøver at træne. Yes. Jeg, skal, jeg skal bevæge min, min, øh, min overarmsknogle, min underarmsknogle i den mængde, det kræver, at jeg får et stræk i brystet. Mm. Hvis jeg kan mærke at stræk i brystet, når jeg er to tredjedel nede i maskinen men jeg tænker, at jeg skal helt ned, fordi folk prædiker range of motion, og jeg så begynder, jeg bliver nødt til at fremadglide, jeg bliver nødt til at shrugge op, eller jeg bliver nødt til at faktisk at elevere min albue. Mm. lidt for meget, før jeg ligesom kan, kan komme i bund. Jeg du vil gerne tæn... lige ned og snit bunden af yeah. maskinen, ikke? Så, så øh... Det, det kan maskiner godt invitere til, især med folk, som ikke forstår det. Ja. Folk, der er nye, der bare går ind i ting, man skal helt op i ned, for jeg har hørt full range of motion. Ja, præcis. Ja. Ja, kæmpe, det er en kæmpe, kæmpe ting. Mm -hmm. øh, og den, jeg vil nævne, kommer også lidt i forlængelse af det. Fordi jeg ser rigtig meget i forhold til altså udførsel og tempo. at Når man ligesom ikke skal tænke så meget over det, så er det som om, at folk er mere ivrige for at få kilo på, mm -hmm. eller løfter rigtig, rigtig hurtigt og eksplosivt, og jænke væg, øh, vægten frem og tilbage, ikke? fordi så kan man netop få mange kilo på. Og jeg tror da helt sikkert, at skadespotentialet er større, hvis du så smider rigtig mange kilo på. Du har nærmest ingen, øh, hvad skal man sige, sænkefase, altså eccentrisk fase. Det er bare et drop i ledet. Og hvis du så samtidig gør, som du lige nævnte, at køre øh, for stor rom i forhold til din egne led eller biomekanik, mm så kommer du lige pludselig ud i en range of motion, med rigtig mange kilo og rigtig meget fart, yeah. hvor du så skal lave et, øh, i, i bunden af alle skal man jo lave et retningsskift, yeah. og den, det retningsskift, det er nok der, der er der allerstørst skadespotential, ja, ja, hvor du skal til at kraftoverføre, så jeg kan bare se den der det store bevægelsesudslag, som du ikke skal udforske, og så du også har mange kilo på, fordi det er maskinen, og du så også kører hurtigt tempo, fordi du er ivrig, ikke? den kombi tror jeg er rigtig, rigtig farlig mm. at lege rundt med, og vi ser det gang på gang også i benpresmaskiner eller sådan noget, ikke? Folk står nærmest bare og jabber toppen af en benpres, men til gengæld så er der tyver helt ud af siden og sådan noget, hvor jeg sådan fuck man, jeg, jeg kigger på de der knælede og tænker, hvis du misser et eller andet, noget timing eller sådan noget med den der mængde kilo, mm. altså hvor det, hvor det nu kan være, men det er sådan en, det synes jeg er sådan en gennemgående tema, at folk har at de nusser ikke og kæler ikke for øvelserne yeah. på samme måde, fordi der er ikke noget balanceelement. Hvis du skal for hurtigt med en frivægt, så er chancen for, at du kommer ud af dine baner, er ret stor så man kører automatisk lidt øh, langsommere tempo. Ja, ja, præcis. Typisk i hvert fald. Øh, men det gælder jo ikke i maskiner, så folk bliver bare så ivrige for sådan at kaste rundt det hele. Ikke? Ja, det er så rigtigt det der. Men jeg det synes jeg faktisk er de to store. Ja. Ja, så synes jeg, at det der er irriterende med maskiner og have det på programmerne, det er, at du, du er lidt fastlåst til det gym, du at træner i. Hvis du bare, altså det er sådan, den pulldown, du kører der, ah, ja. så du regner med progressionen, så kan du ikke sammenligne med, med, med den, et andet pull-down-tårn-mærke et andet center. Altså det, er sådan, det er, meget specifikt til dit center, medmindre at du er i en kæde, hvor de har de samme maskiner. Ja. Altså, fordi der, det er sådan, det er sværere at track pro progression fra center til center på øvel, øvelser i maskiner, end det er i frivægtsøvelser, fordi en, ja. er en leikobabel, og din velsko har du bare med, og så er vi der. Yes. Øh, så det er, sådan, det, det er, det, eneste, jeg sådan lige tænker, øh, og det, det er ja. også derfor, at man ikke konkurrerer i Maskiner, Altså det ved verdensmesterskabet ikke. i machine chess press. Det, det, det gør man ikke. Det er stærkt. Ja, det, det kan man ikke. Det kan man ikke lade sig gøre. Æ, forestil dig, lige at du skulle på training camp i, uh, i et, andet, et, et andet land, og så skal du have din egen brystpressmaskine med. få den flødt ind på en Euro paddle. Fordi det er der, man... kan de godt tage en med, ikke? Ja, Det <laughs> er jo en ting. Eller... Jamen, det er rigtigt, det, det er lidt mere universelt at træne med frivægte. Mm -hmm. øhm, der kan stadig godt være lidt med kalibrering af håndvægte og sådan noget. Øh, Dumbbells og sådan noget, ja. Bubbles, barbels, barbels, hvis, du, du, du hvis du er vant til at squat med en øh, universel stang mm. og bomberplates. Ja. Yeah, det føles rimelig nogenlunde ens. Ikke? Ja, det gør det. Ja, jeg tror faktisk, der er mange, der ikke forstår, øh, det kan også godt okay. være, det er bare mit klientel, de forstår det 100%, men det der med, hvorfor er det, at der er nogle pulldowns, der er tungere, og lettere, mm. når der står kilo på stakken. Det er sådan, de kan slet ikke sådan, vi har 32 kilo i Pure Gym, og så kommer de op i VB, hvor det er sådan, hvorfor kan jeg så tage 45 her og sådan noget. Men folk skal jo forstå, at, øh, at der kunne I lige så godt bare stå 1 til 100, mm. altså et, en tak, to tak, tre tak, ikke? Du flytter kilo, ikke 40 kilo. Nej, kilo i maskiner er fuldstændig ligegyldig. Ja. Og altså plate -loaded maskiner er jo også et eller andet sted ligegyldigt. Vi bruger det jo bare, så vi ved, hvad der var på sidste uge. Ja. Øh, men det er jo på grund af at den energi, der forsvinder i, i trumlerne og, det, og ja, ja. kablets tykkelse, har noget at sige og øh, længden mellem de her øh, kabeltrumler. Øh, hvordan det er sat op og, og det samme med, med, med maskiner der er plate loaded Det handler også om akslerne og ja, ja. vækstangsarmen og der er noget fysik over det. Det var bare lige for altså, så du kan ikke bare regne med det selvom maskinen ligner at det så bare er det samme. Alle brands er net? Ja. Cybex. Cybex var jeg en Kilo. Altså så hænger jeg 14 kilo slået på kabeltårnet, hvor du har 14 kilo på, og så hænger den stille. Ah, ja. Men det er det også et godt mærke. Ja. De, de ved, der er nogen, der kommer til at teste os, <laughs> og vi laver det. Ja. Så kan alle andre gøre, hvad de vil. I pulldown i Norge kan jeg en til en, hvad jeg vejer. Så kan jeg, det kan jeg nu, fordi nu vejer jeg 115, ja. for jeg vejer jo meget mere. Ja. Men øh, der er maksvægten 115. Okay. Og det, den står helt stille. Den står helt stille. Det er ret sjovt. Nej, det er meget Ja, yeah. så det er, det, det, er, nice at bruge som værktøj til så sådan klient, hvor man sådan kan sige, det er jo ikke helt regne med det, men hvis du kan løfte det her i pull down, så er ja. vi tæt på en chin up ja. jeg, vil, jeg vil faktisk sige, lige pull down i øh, VB også, den er faktisk, den synes jeg også føles relativt en til en, når jeg sammenligner med mig selv, i mm. forhold til en pull-up og chin-up. Ja. Også den er sådan nogenlunde. Men, øh, men bottom line, holder ikke i det samme center. Ja, ja, ja præcis, <laughs> hvis det er. Præcis. Ja. Men er der mere at sige? Er vi ikke ved at uh, være i mål, tror du? Jo, det ja. tror jeg. Det tror jeg. Hvad mener du har noget sidst at til sidst? Nej. Andet end, jeg synes både, det er fedt. Det er fedt at lave frivægte og ja. maskiner. Og jeg, synes, det ene er sgu ikke bedre end det andet. Det ene er mere motiverende, det andet er mere stabiliserende. <laughs> og der sagde du okay. så med vilje, at frivægte var federe end... <laughs> lav, lav det, du synes er fedt. Lav det, der måske på papiret giver god mening, men hvor du også har et element af awesomeness med. Jeg kan godt lide at gå med umage med én ting. Ja. Så jeg kan godt lide altid at have et løft et teknisk løft. Et teknisk løft, men det er mest, fordi det, er, det bliver stimuleret så meget af. Ja. Jeg synes, det er fedt. det er nice. Ja. Jeg går i dybden med, og så maskinerne bagefter, så saver vi der. Men det der med at have ja. en, et element, det, det, kan jeg godt lide. Ja. Det kan der, lide. der, kan jeg godt lide. Der kan jeg godt lide bare at blive rigtig stærk i en maskine. det er sådan, jeg, <laughs> det jeg går efter nu. Men det er også det er noget teknisk noget, jeg synes ja. er sjovt. Det er også derfor, jeg synes, olympisk vægtløftning. Hvis, hvis, der er noget andet, jeg kunne tænke mig at dykke ned i, så er det olympisk vægtløftning, fordi jeg synes, det er så fedt med det der tekniske. Det der med, at du bare lød. rammer den i øjen. Det er sådan, ja. sådan det er noget helt andet, det er at løfte. Det er mm. ikke bare at træne muskler. Det er om ja. nogen en sport. Det er så fedt. Der skal ske ting der, ikke? Åh, kæft, mand. Der er det... meget teknik i det. Ja, ja. Det ser også sindssygt ud. Jeg kunne forestille mig det der med, når du naler den helt perfekte en af i squat. Du kan gange det i gange det med tre, hvor fedt det må føles at den helt perfekte en af i snatch. Ja, sådan, For det er ja. en squat, hvor du griber stangen over hovedet, men den starter på gulvet. Altså sådan, det, det og, og, det er millimeter præcision. Ja. Det, det føles er så godt. Det er meget imponerende. Ja, jeg tror, at med min kropsbygning og min mobilitet, der kommer det ikke til at føles særlig godt nogensinde. Jeg siger bare, vælg jeres kampe derude. Jeg tror ikke det. Nej. Tror du aldrig nogensinde, du får en fase? Nej. Ligesom at folk begynder at spille golf. Nej, fordi det er sådan, jeg, jeg har hørt, at James Smith han har altid sagt noget. Du vælger ikke sporten. Sporten vælger dig. Og det har hængt ved mig, faktisk. Niklas jeg skal godt lide James Smith. Fordi, <laughs> jeg elsker James Smith. Brother from Australia. Shit. Øhm, han kommer med sådan nogle gode ting, hvor man er sådan, det har jeg aldrig tænkt på, men det lyder virkelig rigtigt, det du siger. Ja, ja. <laughs> men han er jo meget sådan. Øh... Nu skal jeg simpelthen ikke komme med et eksempel. Det der med, at folk siger, at øh... Jamen, dem, der svømmer, de har altid øh, brede rygge. Hvor James Smith er sådan. Nej, nej. Dem, der har brede rygge, fandt ud af, at de var gode til at svømme. Altså, mm. det, det scriptet er forskudt. Ja, ja. Dem, der er pludselig gode til bodybuilding, det er jo fordi, de fandt ud af, at de byggede muskelmasse rigtig hurtigt. Så var det jo sjovt at bodybuilde, ja. fordi det, de var bedre end alle andre. Eller dem, der spillede fodbold, dem, der var gode i skolen, de begyndte at spille fodbold, fordi ja, ja. de kunne tæve alle andre i fodbold. Det er sådan, det var tilfældigheder. Ja, ja. Altså, du ved. Okay. Så. Men der findes, jo også, der jo også folk, som... Jeg følger en fra Sverige, en, en, kvinde. Ja. Hun er stiller op i bodybuilding, ja. stiller op i vægtløftning, stiller op i styrkeløft, stiller op i armlægning. Op, hun er streamer, hun er gymnast. Med, hun har, hun har vundet alt. Men de der folk... Hun har ikke, det har, alle de sportsgrænge har ikke valgt hende. Det er jo et, et, overgiver af sportsgrænge. Et, et, et overgiver af <laughs> Hun har jo bare fundet ud af, I'm pretty good at stuff. At stuff. <laughs> ja. Ej, der er lige, lige, med vægtløftning og sådan noget. Du ved, hvis du er en alder af 30, kan sætte dig ned i en dyb squat med flad fod, uden problemer. Yeah. Så er du nok rimelig disponeret for at kunne blive rigtig god til vægtløftning, for eksempel. Very true. Very true. Ja. Hvor ligegyldigt, hvor meget jeg prøver. Eller du ved, man har også de der klienter, hvor ankelmobiliteten, den er fuldstændig. Det er ikke engang, det er ikke mobilitet. Det er, det er ledbegrænsninger Det er faktisk bare sat på Det er bare vinkelret. Det er bare sådan to klodser Nede i sløjtlokalet <laughs> Der er blevet banket sammen Du kommer aldrig til at blive god til At ja. vægtløfte Du kan prøve Og du ja. kommer til at have det Og du kommer lige til at snuse til Gud jeg, hvis jeg presser citronen så er jeg, så, så er jeg faktisk okay Der kommer en der har trænet et halvt år Og dig Og du kommer til at græde Og gå hjem derfra Og aldrig ja. møde op igen ja, ja, siger, Det er bare. Ja. Det er rigtigt Og der synes jeg vi skal slutte den Det synes jeg, jeg er en <laughs> Note. Og tak fordi I lyttede med til endnu en episode af DN Radio. DN mere Radio. Wow. Mere trænings træningsspecifikt øh, øh, den her gang. Skriv lige en kommentar, hvis I kan lide at, øh, at nørde, eller at vi nørder lidt mere træning. Øh, eller om vi bare skal snakke om følelser med vi, skal, vi skal jo faktisk på ingen måde, jeg skal jo ikke på nogen måde gøre mig umage, når vi skal snakke træning. Det andet jeg føler jeg skal gøre mig umage. Det her, det sidder der bare. Det sidder bare. Det er nemmere det her. Ja. Så, <laughs> nå. Skriv en kommentar, hvis I vil høre noget fedt for os to. Vi ses.